Bro Lindberg. Godt sat op af Pøl. Han trådte sin tidlige træner tråd her i HB Køge. Ja, hvor Tobias Thomsen kommer op og er tæt på at gå ondt på sin gamle holdkammerat med Pia Larsen. Og starter den tidligt op imod Rotman. Stenderup kommer højst. Pøns kommer omkring Kasper Jørgensen. Så er de overtal videre. Lige at fortælle, at Hvidovre, de altså kørte rundt med Helsingør i Helsingør 3-0. Ja, der var store forskeller. Oj, den er også godt mødt, den der af Greco. Men det er klart, at Hvidovre mest på bolden og Helsingør, der arbejder i omstillinger, som Eskesen også indikerede inden kampen. Er hurtigere end benene, så er det ikke sjovt. Så, og så gør de det tydeligt, hvilket... Greco! Med, jamen, det er vel det, som... Og Mathias Christensen kan føre den frem. Der er egentlig meget godt gå på i begge retninger nu. Ja, pynt. Og det falder ned til Fredslund, der har en rigtig god hammer. Kommer de ud og blokerer. Andreas Pynt med nyt indlæg. Så kommer kassen! Det kommer tydeligt, Tobias Thomsen! Det var en hård overlevering, han fik arbejde med, men Pønt kan drive den et lille stykke og selv forsøge at sparke på mål. Stander op, han er ikke offside! Der er mål! Det er jo helt vildt. Nu har de lige fået en rigtig, rigtig god periode på en 7-8-10 minutter her, hvor de faktisk er langt, langt bedre i spillet. Altså Hvidovres tilhæng. Andreas Pønt, der står med ansvaret for den her hjørnesparksbold. Er jeg inden? Christian Greco. Nej, lige ved at komme. Rajovic med fart i støvlerne. Greco kommer ned og hjælper til. Rajovic, kan han få fat i bolden? Lige akkurat ikke. Pønt og Stenrup i fællesskab med Greco får løst. Stenrup og Frederik Carlsen. Klar, det var Carlsen. Der flager vi! De presser på næstet også nu. De vil også være med, som sagt. På plads. På brug for ventilation og arena i Hvidovre. Til hvad de nok havde håbet. Det har været en lidt bedre kamp set med rød, blå og... Som ikke gider mere fredag aften. Der var altså sagt op til den perfekte fredagsfest, men sådan kan det jo nogle gange gå. Den er stor faktisk. Frederik Carlsen, der får den i fødderne. Men får slet ikke den drejet ind imod mål. Kirkegaard smider den højt. Altså nøjagtigt den samme formation over. De samme 11 fra anden halvleg. Men har valgt at gå med her til aften. En lille frispark her, de er lidt utilfredse herovre, det bliver... Oha, Simon Jakobsen skal passe på her, Andreas Pynt overrumpler ham. Indlægget her efter, og Markus Lindberg forsøger at gøre det med ydersiden. Han har været for meget. Det er skævert fra Daniel Stenrup. Andreas Pynt kan godt holde den i spil. Så får han lov til at spangolere forbi fire Hobro-spillere hele vejen på tværs af banen over til Markus Lindberg. Så hurtigt. En fattig god brug som spilstation. Det her, det er fine ting fra Pynt, der vipper den ind. Ja, det kan godt blive farligt, så er det Smed! Smed! Og så... skal jeg give flankeværk. Pynt med hjørnet. Øj, den bliver mødt af Mati Olsen. Øj, Andreas Pønt får lige lavet en tunnel på Heistrup. Ja, det har han også godt tilfreds med. Men Christian Lønstrup, og så var det Thomas Gall, der kom ind og fik chancen for at gøre det bedre.
gjorde han ikke. Han fik kun ganske få minutter på banen, og så kom han til at tage bolden med hænderne uden for feltet. Så gode individuelle præstationer, det kan de ikke bruge til så meget. Nu skal de have nogle gode resultater i banken. Andreas Pønt er lige ved at finde Markus Lindberg. Her får han bolden igen. Andreas Pønt. Til Nykøbing. Vi står helt ude i venstresiden her på langsiden. Lad os se, hvad han finder i boksen. Pønt luft under. Bliver mødt, men ikke videre farligt fra Christian. Good, good, good.